Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er mig, Ulrik, igen. Det er pack-opening. Og ja, som I kan se, der er kommet det her. Se, fjern mig lige. Der er de gode der, og næste som right wing. Kom nu videre. Så I kan se, at de har købt nogle FIFA points. Så der er lige nu der er nogle 100 guldpakker, Tror vi. guldpakker. Nej, jeg bruger guldpakker nu. Så vi har tænkt os at starte med at købe 2 af dem her, og så bagefter købe den der. Nej, men hvad er det? Vi kan købe 2 af dem, så 400, og så ja, det kan vi godt. Jeg starter med at købe den. Og klar, jeg starter. Jeg starter med en nose pack. Og vi sætter bare, nej, ikke nose, bare helt normalt. Helt normalt. Nej, nose. Nej, sæt dig lige ned, bare sæt dig ned. Nej, jeg skal lige se på. Nej, bare sæt dig ned, prøv at sætte dig ned. Jeg åbner den næste. Sæt den ned. Luk øjnene. Ej, han er ikke specielt dyr, men de første pakke, og det er en 15k pakke. Selv til klub. Du har først en drop, bare. Ej, ikke godt bare. Kviksel resten. Det er også godt. Nej, vent. Vi har ikke så mange kontrakter, så dem tager vi lige. Jeg tager ikke kontrakterne. Alle kontrakterne? Ja. Og sådan noget. Ja. Også en træner. Nej, ikke Ja, ikke en en træner. træner. Tager lige alt. Jeg heller ikke give dig lige til træning. Det er sådan noget. Godt videre. Så lige. Og vi lukker øjnene. Den her lukker vi altså. Ja, den åbner vi nu. Ja, vi går vores vej. Jeg tager en, der ligesom er lidt, hvordan... Nej, I kan ikke se det, vi kan heller ikke se det. Så det bliver ret sjovt. Trykker man der? Ja, det gør man så. Og så ned. Og så kryds. Og så op. Og så kryds. Og vi lukker øjnene, og så holder Nej, vi går væk. Og de må Eller, gerne vi står foran jer. Så I kan ikke se noget, og det kan vi heller ikke. Kom, tryk kryds. Det lyder som om, den er kommet nu. Og vi kigger. Nej. Jo, Kollerup. Hallo. Bare tryk firkanter og så alle kontrakter. Vi kan lige se. Ja, så kan vi gøre det. Jeg skal trykke på. Og så tage den. Tryk kryds. Og så tager jeg lige alle de her kroner. Kontrakt, den er sådan noget. Den er over. Ja, den er fint nok. Den er fint. Venstre max. Vi skal også træne. Det er også. Og I kan ikke så godt se spillerne her, men vi fik Bojan og fra vores land, hjemland fra Stenderup. Og så fik vi Kolaro eller Kollerup eller Kolaro. Hvad er det, så kalde ham? Skal vi bare kviksel her, eller skal vi ikke lige tage Kolaro? Ja, jo, så ham. Og ham der. Nej, det behøver vi ikke. Bare tryk. Og du over ham der. Nej. Jo. Så okay, så trykker jeg to. Jeg er to, ikke firkant. Så tag noget. Så er det mig til den første 100.000 bak. Skal vi ikke lave den, hvor vi går ud over rummet? Nej, først jeg laver selfie-pack. Nej, den her laver vi bare sammen. Ja, du skal lige passe på. Og jeg åbner den, og du skal være oppefra, ellers skal det ikke komme. Oppefra? Okay, skal jeg være med. Klar? Nej, er det 100? Tryk på rundt. Det er et hack. Nej, det er en krone. Tryk rundt. Over til jumbo. Du kan lige se, når du åbner den. Gå. Skal vi ikke bare Tag nogle af dem. ham med ham der her? Ja. Jones. Og Vidic. Og Saf. Fik ikke nogen. Ja, Nej. Og jo. Og ham der var. Benja. Ja, det var lidt. Det var ret. Så. Også han lægger om. Der er kviksel eller han er ikke pris. Der er han ikke.
Jeg tror. 12.000. Så kan vi også have lidt pack mere bagefter. Eller skal vi ikke bare købe en? Nej. Jo, vi køber en. Ja, vi køber en, men det gør vi ikke. Så er det min tur, det er min tur. Nej, vi går bare. Nu går vi. Jamen, jeg tager. Jo, Men du må gerne sige. klar. Ja, og du ligger den bare der. Læg den der. First pack. Er klar? Læg den. Last pack. Kom. Nej, kom. Okay, vi kommer lige om lidt. Nu kommer vi. Hårdt. Han er god nok. Rudy! Det er fint nok. Jeg fik bare lige en lille chok, der jeg ved ikke hvorfor. Hvem var den bedste spiller? Var det Rooney? Jeg er skuffet. Så var Rakitic også. Nej. Også Rakitic og Moutinho. Nej! Moutinho eller hvad er det? Nå, nej, det behøver jeg ikke. Man skal have et par. R2. Fint. R2. 8.000. Nu har vi fået lidt penge, så jeg tror lige for at se, når vi køber en spiller. Nu har vi gjort klar med vores 26.000. Jeg tror, jeg tager kameraet herfra. Isco, nej, han går ikke. Nej, bare gå videre. Hvorfor navnet er jeg bare kan Isco? Diego Costa, men det synes jeg ikke. Og der. Silva, nej. Cavani. Lewandowski. Han er fin, men han er Vi kan altid prøve at søge på ham bagefter. Altså, Boateng, men lad os lige gå videre. nej, der er ikke noget. Jeg tænker mere sådan, altså der er Courtois, men jeg tænker mere, der er en indform, men det synes jeg heller ikke. Det skal i hvert fald være en lidt bedre en. R2. Courtois igen, Cavani, Costa. Og der er Eriksen. Ja, køb Rodriguez. Skynd dig! Så et kryds. Er du sikker? Ja, køb nu. Fordel nu. Ja! Firkant, kom nu. Rundt. Firkant. Ja! Vi kører lige videre, men vi skal lige ud og sætte den ret ned, fordi vi har ikke specielt mange penge, så... Nå, vi har købt en rigtig god en blå, så hvad synes du om det? Oh shit! Ja, det gør det godt! To af dem. En blå og guld. Bare fjerner. Nej, altså det kommer sygt. Der var Ronaldinho, men det er ikke godt nok. Han er 4-star skus, 5-star skus. Der var Ronaldinho igen. Jeg har næsten lyst til at købe ham bare for sjov. Isco. Der er altså ikke det. Nej, han er rigtig. Han er 6K. 6K. Prøv at gå hen på ham. Hvad med Sture? Nej, han har vi allerede i blå. Eller lilla var det faktisk. R2. Ikke nogen gode. Nej, Kaj, Fisselmann. Marta, men ikke god nok. Vi tænker på nogle rigtig gode. Der var Ben Afra lige før. Nej, det er Benteke. Han er ikke god nok. Han fik. Bekæft. Hvis I kunne se skærmen, der var mig, der ikke havde... Øsil. Nej, det er ikke godt nok. Øsil, han er ikke god. Videre. Så han er fint nok. Det kan jeg gå videre. Lidt underrykket. Ja, 86, det er jo meget, men... Altså... Den var lige... Eriksen. Alonso kan vi bruge videre. Han er selv. Jeg tror, I synes, det er lidt kedeligt at sidde og se, så hvis vi finder en god en, så kommer det. Det er hans nye hold. Se, vi har her, så har vi Rooney og sådan nogle. Og så har vi også Ronaldo herude, men han er lånt. Og så Sturridge lånt. Og her har vores nye spiller. Baines, Coke. Yes, Scorcher. Så ja, det bliver meget godt. Og Så nu skal vi skynde at købe ham. Så har vi lige fået Van Persie. Og vi kan lige se, når vi sætter ham ind på holdet. Men han
Han kan kun komme ind som første angriber. Vi har jo Storage, han er snart ude, så vi kan lige se om jeg sætter ham ind i stedet for Mandzukic. Jo. Der er stor forskel. Bare udskiftsspiller. Nej, tag bare. Nå, vi skal jo lige have ham ind i stedet for ham der højre bakken der. Tag nu. Så sætter vi ham lige ind i stedet for Mandzukic. Nej, Storage. Kan vi ikke bare skifte ham ind? Jo, han er udskiftet. Nej, han bliver fast. Vi tænkte os at lave en ny video med best goals, så der kommer nok best goals. Vi laver bare... Ja, sådan noget best moments og ja, og saves. Vi laver cirka, jeg tror det kommer til at være 5 eller 7, og det bliver vores næste video. Så giv den her video en tommel op, og ja, så kommer og subscribe, please. Ja. Det vil være rigtig stort for os med 50 subscribes. Vi får 50, så bliver vi stolte, og så kan det være, at vi laver et stort challenge. afspilninger, så kommer den nye med som ses. Vi ses.